Jamen, det var fordi, jeg skulle prøve Trines gynge. Så kommer du med gyngen, som sådan blæ på. Hvorfor har du blæ på? Det er da ikke blæ, den gynge. Nå, det kan man godt se. Sæt dig ordentligt ned i den. Sara, kom nu, du kan godt. Længere frem med knæene, ellers skal du ikke komme helt ned. Jeg sidder allerede fast. Nej, du gør. Kom nu, Sara, du skal bare sætte dig ordentligt til rette. Smil til kameraet. Du skal sidde ned, når du smiler. Smil til kameraet. Dine ben. På siden af. Vi skal også lige på siden af. Nej, Sara, du skal ikke vente om. Du skal se det på siden af. Og bagom. Så er det på Facebook. Og Sara, det er din store bekymring. Filmer jeg. Den har du ikke lige set komme, hva'? Nu bliver hun sgu sur. Over tyren af Malle. Og så kan du huske, hvad jeg sagde der. Da det var, så stod den der bog. Hans gled forsigtigt hænderne over og vred i knapperne, prøvede at få skjorten op. Esben var ved at gå ud af døren, men han var så optaget af at se hans fingre. Ej, nu gør det lige igen. Skal man se din? Så gør det igen. Gør det nu igen. Så jeg kan desværre ikke komme op. Jeg griner ligesom Anna. Okay, I må gerne lige se, hvem der filmer. Det er mig, Trine. Ja. Bare så du ved, vi sætter den på Facebook, ikke? Okay. Ja, og lav sådan noget, ikke? Jamen, jeg kan jo ikke komme op. For satan. Så hjælp mig dog. Okay. Du er mere træt med at se min smukke røv. Hvor er du ulækker, mand. Med lort i. Du filmede bare ikke, vel? Okay, nu skal jeg ned. Jo, jeg filmede, Sara. Kom nu, altså. Jamen. Din sløve padde. Ej, okay. Totalt gammeldags. Altså, så siger Claus altså din sløve padde, eller sådan noget. Siger du skildpadde, altså det er dansk. Er du på Tyskland, eller sådan noget? Ja, det er sjovt. Jeg kunne ikke komme op med mine ben. Trine, lad mig være. Sara, det er så bekymret. Hallo, Sara! Sara, gør sådan her, hvor du vender dig om. Nej, sådan her. Nej, Sara, gør det der, hvor... Gør det der. Okay, nu filmer jeg lige haven, ikke? Gør det der, hvor du gør det der. Go, okay? På begge to. Og så sig det der. Sig det. Ej, sis. Baller. Men hvor er du ulækker. Lys, fine lys. Den kan gøre det, hvor du gør det der sjove. Prøv at se, Sara. For gør det den der vej, hvor man er tæt på dig. Gør det igen. Ej, mand. Jeg er glad for, at vi har fået det her med film. Og det gik helt godt, var. Skoene gled i græsset. Skoene gled i græsset. Prøv lige igen, Sara. Så kan man bedre se det. Jeg skynd dig så, ikke? Du er en total reality-stjerne nu. Du er berømt. Og helt seriøst fald ikke denne gang. Er du klar? Jeg er mere end klar. Jeg er overklar. Ja, det tror jeg på. Star Wars! Ja,
Det tror jeg stadig på, så. Som om ikke. Hvor du ulækker. Hallo, vi ses. Undskyld. Ja! Yeah. Sara fik lige skæld ud, hva'? Nej, jeg bare skulle have tøj på. Ja, så fik så meget skæld ud. Han er selv meget, vi sad lige i haven igen.